Jeg kan huske, at jeg blev smidt ind på pladsen i en kamp mod Nordsjælland, hvor vi var bagud, og der sagde han til mig i halvlejen, at jeg skulle være forberedt på, at jeg godt kunne spille, blive rykket ind på den centrale i løbet af kampen. Det første gangen jeg tænkte på det, var før vi skulle spille mod Ajax. I de rundene der, det var Falken i kanon for. Så skjedde jo det med den skaden, så slapp vi å tenke at han skulle spille over hodet på lang tid. Har vi hatt den i bakhodet, og så vi hadde jo brukt den en gang mot Nordsjælland, hvor vi tappte 3-1, hvor det ikke gikk så godt. Så gikk det noe tid innen jeg spillet den igjen, og det var så igjen mot Nordsjælland, hvor vi vant, og jeg fikk skåret til det lige efter, og jeg tror det var Santander, der scorede i overtiden, så og siden der er spillet mere centralt end kant. Der er ingen tvivl om, at det er to meget forskellige opgaver. Nogle gange på kanten får man lidt flere pauser og lidt flere højintense løb, hvor man kan sige, på den centrale midt, der er man lidt undervejs hele tiden. Og lidt det samme, når man har bolden, så man så man med i det hele tiden. Nej, offensivt er det fordi at han kan vende i små rum, han kan være spilbar hele tiden uden at han mister bolden. Jeg kan godt lide at have bolden. Jeg kan godt lide at være bold ved siden. Jeg kan godt lide at spille mine holdkammerater gode. I nogle kampe så har vi blivet mere spektakulære. Altså, vi har blivet endda mere kombinationsdygtige. Vi har kunnet spille med højere risiko, fordi han kan vende i små rum og komme ud af det med bolden. Nogle gange har man mere tid, end man har på kanten, til at kunne lave en rigtig aflevering. Der er også nogle gange, hvor man er mere presset, og hvor man kan sige, at modstanderholdet prøver at jagte den der Europa i det her, de farlige steder. Godt lagt ned her, muligheden! Ja! Så står det 2-1! Og en scoring, der simpelthen ryster Bordeaux! Lidt tilfældigt, eller det er det ikke engang, det er godt lagt det her, Rasmus Falk. Han har en god motor, altså han kan løpe rett meie. Han er ikke så klein som mange tror i nærkampene. Det er ikke hans spisskompetanse, men han kan sagtens ta for seg da han er i form. Man skal være mer disciplineret omkring noen ting. Og det er det, man kan si, der lærer jeg stadig. Det er litt den der disciplin, den der med å holde øye, at nu er sikkert litt gått med frem, og så så kan det godt være, at bjælleren lige skal råbe til mig en gang imellem, holder du lige igen. Det der med, at man skal måske have mere øje på sine holdkammerater og positioneringen, og også tænke nogle gange, hvad nu hvis det går galt her. Rasmus Falk, lægger den godt! Det handler om at blive endda bedre all-round-spiller, score flere mål, bli endda stærkere defensivt, enda dyktigere til at spille i flere positioner. Altså, han kan spille på begge kanten, han kan spille centralt, måske kan han også spille bak en forward i nogle kamp. Hvis der kom nogen og spurgte dig, hvilken plads spiller du, når du spiller fodbold? Hvad vil du så sige? Altså, hvad er du nu? Ja, men man kan sige, at jeg spiller mest centralt midt. Men jeg vil nok svare ja, til ja, lidt all round. Derfor er Falken vigtig for os. Ikke bare fordi at han har vist, at han kan spille centralt på midtbanen, men fordi han fortsat kan og beklæde de andre tre positioner rigtig godt.